Hey, hvad så YouTube? Mit navn er Rasmus, og jeg har jo så valgt at starte en ny kanal op. Jeg har endnu ikke fundet ud af et navn. Det har jeg sikkert, når det er til den tid, den er video uploadet, men indtil videre, mens jeg optager den her, så har jeg ikke fundet på et navn endnu. Men det kommer jeg også til. Men i den her video, der vil jeg bare fortælle om, hvad jeg vil lave på den her kanal, hvad der kommer op, alt muligt. For det første, så kan jeg lige fortælle lidt om mig selv. Ja, mit navn er jo Rasmus, det fortalte jeg jo i starten. Og jeg er 14 år, fylder 15 den 8. februar. Så det bliver sgu meget godt. Jeg vil sådan for det meste lave Minecraft, noget. Vi ser hvad for nogle spil jeg har. Der kan være lidt næsten det nye spil, der hedder Ace of Space. Det kom sidste år i december. Så har jeg lidt Call of Duty, jeg har lidt Garry's Mod. Jeg har sådan lidt Just Cause 2, det bliver fedt når Just Cause 2 multiplayer base udkommer, og det bliver så fedt. Så har jeg også det spil, der hedder Payday the Heist, det kommer der sgu så også noget ud af. Så er der også noget, der hedder Suicide Survivors, det kan godt være, der kommer sådan lidt ud af det. Det er sådan et spil, hvor det er, du kan vælge at være, hvad det hedder, survivor eller kamikaze ting. Du er sådan, hvis er du suicide, så er du sådan busk der løber rundt med, der er en bombe, gående bombe. Så det bliver sgu meget sjovt. Kan jeg sådan lidt svare på lidt spørgsmål, der måske bliver stillet. Jeg kommer til at optage med Fraps og det spil, eller ikke spil, den optagelsesoftware, der hedder Mirrorless Action. Det Action, det er sådan, det er ligesom Fraps bare. Jeg synes bare, det er lidt bedre, fordi man kan selv vælge, om man vil optage i 1080p og 60 fps og eksportere den i 1080p, og det synes jeg skal være meget nice. Så redigerer jeg med det, der hedder Camtasia og After Effects. Sådan lidt af det. Hvad det sagde. Hvis gerne vil vide den sang, der kører i baggrunden, så hedder den Project 46 Reasons Future Andrew Allen. Så ved det. Men grunden til at jeg har startet den her kanal op, det er fordi jeg har lige nu en engelsk kanal, som er Ralle Gameplays. Der kommer så en beskrivelse til den. Jeg har næsten, jeg ved ikke om jeg har 220 subscribers, jeg har vist 219 kun. 218 så. Det laver så engelsk videoer, det så så også godt lave nogle danske videoer ind imellem. Men jeg har så ikke fundet navn til den her endnu. Det kommer så op. Og jeg laver en hel masse på den anden. Alt muligt med Farming Simulator, alt muligt Far Cry 3, Assassin's Creed 3, alt muligt Minecraft, alt muligt Ace of Space, Black Ops Zombies. Kommer nok også noget Hitman, Absolution Up, Ticket og alt muligt. Kommer alt muligt op på den her kanal. Det bliver så fedt, jeg kommer i gang med en dansk kanal igen. Men så hvis det var alt for den her gang. Jeg håber I finder ud af hvad mit liv handler om. Få svar på spørgsmålene. Jeg håber ikke I kommer med nogle flere spørgsmål, men jeg vil se jer i næste video. Vi ses. Hej hej.